Nå, må jeg se, hvad du har fået bygget, Torben? Du har i hvert fald fået udnyttet tiden. Yes, følg med. Jamen, det er da et rigtig fint juletræ, du har lavet der. Synes du ikke, du kunne have nået noget mere? Nej, det var det, jeg kunne nå. Nå. Kom med over og se, hvad jeg har bygget. En lastbil i en skov, jeg mener. Det er da pænt og sådan, men det er sgu da ikke noget med jul at gøre. Har du ikke set de her Coca-Cola-reklamer, der kører ved juletid? De her med Coca-Cola-bilen med julelys på? Nej. Nå, men det er den.